Nej, vi vil ikke lave. Vi vil vise, hvordan man står på skateboard. Ja, det er rimelig nemt. Og så vil vi også vise, hvordan man står på pennyboard. Altså longboard. Penny, ja. Ja, og Magnus han starter med at vise, hvordan man... Han viser lige teknikken på... på skateboard først, og så kommer jeg bagefter. Ja. Vi ses. Jeg starter lige med at vise teknikken. Hvis du er venstrehåndet, som jeg er, så er du først. Og så kører du bare, og så når det er, at du lige op med benet. Og så hvis du er højre, så gør du det samme. Og stiller den bare på, og så hvis du skal bremse, så kommer du sådan her. Og bare sparke løbet bag, og så sætte foran. Så Magnus han sagde i sidste klip, hvis man er højre hånd, så stiller man sig selvfølgelig herop. Pennyboard, det er sådan på en måde lidt ligesom det. Men hvis du stiller dig sådan her op her, pennyboard, og så prøv at se, om du kan få balancen. Bare kør sådan lige så stille her. Og så hvis du kan få sådan her op. Når først du har gjort det, så har du faktisk allerede teknikken. Og det samme med venstre. Ja. Hvis du gerne vil bremse på et penny, så skal du bare gøre sådan her, hvis du kommer i høj fart, så. Eller hvis du kommer i lav fart, så skal du bare gøre sådan her. Og den måde, du drejer på, du stiller dig op, kører lidt, sådan her, så lander du alt i vægt på venstre side, for eksempel. Eller højre. Det er rimelig nemt. Ja, det var så ikke teknikken i at købe en pennyboard. Tak fordi I så med. Det var så alt, hvad vi havde af teknikker for i dag. Hvordan man kører på løbehjul. Så husk at subscribe og like. Hvordan man kører på skateboard. Ja, og penny, ja. Husk at subscribe og like. Og det var alt, hvad vi havde. Skriv en kommentar, hvis der er noget, vi kan gøre bedre. Og så ses vi i vores næste video.